David. David Crockett. Ja. David. Nej. Vi vil lige spille noget hurtigt, mens David ikke er her. Hallo! Det er min sang! Det kommer Crockett. Ja! Okay, jeg tæller til 4. Ja. Okay, prøv igen. Nu tæller jeg. Okay. 1, 2, Ja! 4. Og 5, og 6, og 7, og 8. Kom. Jeg kan ikke huske det. 1, 2, 3, og 4. Og 5, og 6, og 7, og 8. Hey! En, og 2, og 3, og 4. Nu skal jeg høre sangen om mig selv. Husker jeg til, så er det et held. Det er så svært at rime med ord, så hvis det ikke passer, så gør det ikke noget. David Crockett, Sveriges bedste ven. Hvis der er nogen, der tror nej, så vil jeg bare løbe modsatte vej. Men hvis der står i Bjørn Vandhæk, så skal der fandme se mig komme vej. David Crockett, Sveriges bedste ven. Det er med skyderne, jeg er bedst. Og sidste uge, der skød jeg med hest. Jeg fyrer den af, så der jeg er klar. Derfor har jeg ikke svaret noget. David Crockett, Sveriges verdens bedste mand! Ja, så kører vi! Tak for det. Det er nok nu, David. Hvad er det ekstra nummer? Det er nok. Hvis du der før, og der igen har søster din sørge se hen. Martier ud, som ikke kom. Den var der über Schranken. Tænkte mir, og så eben. Die Frage liegen. Hvem er der hen? Hvem er eventuelt? Das weißt nur du. Das weißt nur du. Ja, Leute! Ja, alle zusammen! Das war immer hart. Ein Kindermädchen. Ja, das ist gut für dich, Mo. Danke. Mädchen und Jungen, es war eine sehr schöne Aften. Sehr schöne? Ja, wannabe. Okay, ja, guten Abend. Auf Wiedersehen!